De ikke er de nye befordringsmidler. Jenny fra Torbæk har siddet ved Gamle Strand i 25 år. Næste. Jenny er selvfølgelig i fiskekronernes nationaldragt. Kendere vil af bysens form, det grønne skørt med den røde bord og den hvide stikning, kunne læse hendes hjemsted. Vi andre ser, at hun også har iført sig uden trøje over det hvidt lyserødt mønstrede bluselinje. Jenny Andersens første værv ved Gamle Strand er at skaffe varer til handelen. Handelen begynder først kl. 7, men det er ret at have sikret sig på rødspætter på forhånd. Altså, der er vi så langt op i tiden, at skovsekronerne ikke havde fisken med. Altså, det var ikke noget, deres mænd havde fanget i Øresund. De købte det på stedet inden på Gamle Strand. Det hænger sammen med, at på det tidspunkt var Københavns fiskemarked, og det var det frem til 1958, det var på Gamle Strand. Og det vil sige, at de fiskere, der var sejlet derind med deres både, de solgte både angro og anketai, men de solgte angro, havde jeg sagt, til Skovs og Konerne, som så solgte videre anketai på den samme handelsplads. Det var lidt underligt, men det var den måde, det fungerede. Og Jenny der er så nede på bådene for at købe fisk, som hun om lidt selv vil sidde og sælge ved sit stade oppe på kajen. Næste billede. Når varerne er sikret, har Jenny Andersen tid til at slukke sin morgenkaffetørst. Den indtages i Café Diamanten, hvor Jenny har mod til at bryde den tradition af kaffesmager bedst af underkoppen. Næste billede. Om spidsen er livende, lille frue. Se bare, den basker af liv og kraft. Jenny forstår sælgerens kunst til fugle, og hun nøjes ikke med at få varerne afsat. De unge fruer får et lille vink om tilberedningen med. Så det er jo et andet karakteristikum for Skovs og Konerne. De var rette i kæften. Og det var en del af deres image, altså at de var kommet med kvikke bemærkninger og råbte både af hinanden og af deres koner. Nej, kællinger. Næste. Nå, der bliver renset nål. Vi springer videre. Også ved Gamle Strand er klimaet lunefuldt. Regnen stryger ind. Den skader ikke fiskene, men det gode tøj bør skånes, mener Jenny, i tråd med handelsministerens spareråd. Hun skifter til det gamle antræk. Kysen viger for en uge, der næsten gør Jenny eksotisk. Næste. Nej, det er samme scene. Næste. Så er der udsolgt. Det sker tit for tiden, just det her fra 1942. Det sker tit for tiden, at varerne slipper op før kunderne. Også i Jennys branche. Så gælder det om at være opsat, hvis der skulle komme flere fisk på torvet. Jenny fik øje på en kasse sild. Hun ventede i 2 timer på dem, og så var de alligevel solgt. Næste. Regnskabet gøres op. Næste. Handlen er slut for i dag. Ikke så meget som en lille mudderål er der tilbage. Knap nok et par sildeskin. Jenny Andersen og hendes søster Carla går ned for at vaske grejerne af. De går bag om billedhugger Svanskrup Madsens fiskerkone, som absolut ikke er populær blandt de rigtige levende fiskerkoner. Det er fasongen på stensøsteren. Ja, næste billede. De efterladte stader står så der, efter konerne er taget hjem, og de skal selvfølgelig bringes væk. De kom ned i et materialrum i kælderen under et af husene ude til højre bag ved gaden. Hvis vi lige ser det billede med Andrea, som vi havde fremme før. Næste billede, der har vi hende igen. De her numre på kasserne, skulle identificere de enkelte steder. Og det vil sige, at når de så var færdige med handlen, så blev kasser og stole og kurve osv. båret ned i denne her kælder under et af husene i facaderækken. Og det er en ting, jeg godt kunne tænke mig at undersøge nærmere, hvordan det forholdt sig med denne her kælder. Men der havde konerne altså et tilholdsrum, hvor dels de kunne have deres grej og materialer stående, og de kunne skifte tøj og
og de kunne vist nok også lave kaffe dernede. Med hensyn til toiletter, det var der jo i alle gårdene, så det kunne man nemt komme til. Men de havde altså sådan et fælleslokale i en kælder hernede i under et af husene i Gammelstrand. Næste billede. Så tager Jenny afsked med torvemesteren og begiver sig hjemover. Næste billede. Det er forskelligt, hvad tid Jenny kan tage hjem fra torvet. Den dag, da billedbladet holdt øje med hende, havde hun udsolgt kl. 12. Og lidt over kl. 14 sad Jenny i S-toget på vej hjem igen. Nu kan hun hvile sig oven på dagens første 8 arbejdstimer. Jenny ser ud af vinduet og fryder sig ved blomster og træer, skriver journalisten. Det er hun sat for, da der er sundt og smås. Næste billede. I Torbæk venter hjemmet på Jennys husmorhold. Hendes gamle mor, der er 76 og har 50 år ved Gammel Strand Balsa, ligger med lårbrud. Før boede familien i et fiskerhus. Nu har de en villa, hvor mor, altså smukke Benzine, malet af kunstmaler Mogensen, hænger på væggen i glansen og herlighed. Det er ikke helt rigtigt, for maleren, det var i virkeligheden Emil Krause. Og billedet findes også som litografi. Så skal vi en anden serie. Prøv lige at tage næste billede. Ja. Se, der sidder midt i billedet Jenny. Og til vester for hende, hendes søster Carla. Og det her billede, det er begyndelsen til en anden serie fra 1950. For der kunne hele Danmark, eller i hvert fald hele København, følge med i en rejse, som Ekstrabladet havde arrangeret med skovsøkonen Carla Larsen, hvor hun kørte i en taxa. Altså, er vi enige om, at skovsøkoner, de er både fra Skovsøkonen og Torbæk? Ja, det har du sagt. Nej, ikke rigtigt. Okay, så siger vi, at fiskerkonen Carla fra Torbæk kørte i taxa til Paris, som et turist- og eksportfremstød. Det var Ekstrabladet, der finansierede det. Så den 10. maj 1950 kunne man med store overskrifter læse i Ekstrabladet, at Ekstrabladet inviterer Carla fra Gammel Strand i taxa til Paris. Initiativet var ment som kaldte en sjov propagandarejse, der på 12 dage vil føre hende gennem Tyskland, Holland, Belgien og Frankrig. Og hensigten var at gøre reklame for Danmark, både som turistland og som stor eksportør af fisk til det internationale marked. Carla og Jenny havde siddet i mange år på Gammel Strand. Carla siden 1923 med en pause i 1930'erne. Før hende havde hendes mor, Sørensen, havde siddet ved stedet i 56 år, og før hendes bedstemor. Tilsammen havde de tre generationer siddet på Gammel Strand i over 100 år og solgt fisk til de københavnske husmødre. Taxachaufføren William Stenzer og hans vogn, en Ford V8 pilot, nummer K1091, var udvalgt til at køre turen i dagene den 17. til den 28. maj 1950. Der var afgang fra Ekstrabladet på Rådhuspladsen onsdag den 17. maj kl. 8.45, og hjemkomsten skulle finde sted pinsedag søndag den 28. maj kl. 16 på Rådhuspladsen. Udover Carla og chaufføren bestod rejseselskabet af fotograf Kaj Vilmer Nielsen, journalist Leif B. Hendil. Carla var under hele rejsen iført en ny Skovsund nationaldragt, syet af Kromer Goldsmith efter forbilleder fra Nationalmuseet. Rejseplanen omfattede de her 12 dage, hvor man kørte fra København over Hamborg, Bremen til Holland. Så besøgte de Amsterdams fisketorv og rådhus, altså fisketorv og borgmester, de to steder, man besøgte de byer der, også i Antwerpen og Bruxelles og videre til Paris, og så gik igen turen over Bremerhaven og Hamborg. Så var der sideløbende, og nu kommer vi lige straks til nogle af billederne, så var der sideløbende en konkurrence om,
man skulle gætte, hvad taxameteret viste i hjemkomsten. Man kunne vinde en rejse til Paris. Og nu vil jeg ikke komme nærmere ind på det her regnskab, men jeg kan sige, at ved hjemkomsten til Rådhuspladsen viste taxameteret 1664 kroner. Nå, vi har altså Jenny i midten, som hvis dagligdag vi har fulgt på Gammel Strand, og til venstre lille søster Carla, og hende skal vi se nogle flere billeder af. Næste billede. Så der har vi dem igen. De var afrejsen i 1950, de to søstre der. Det er Carla med smilet og brillerne. Næste billede. Der er de nået til Volendam i Holland. De havde jo både journalist og fotograf med. Carla havde sørget for, at der var en fotograf med hele vejen, som tog en række billeder. På det næste. Der er vi på fiskemarkedet i Antwerpen, hvor Jenny Carla står sammen med sine belgiske kolleger, de står og viser forskellige fiskearter frem, som var karakteristiske på deres marked. Det er til venstre den store rotte. Næste. Og der har vi så Carla og chaufføren på Gavsmækken, den her københavnske taxa, et eller andet sted i Nordfrankrig. Næste billede. Der er Carla nået frem til Paris. Og nu har jeg ikke taget de billeder, men de er ikke særlig morsomme, men altså, der er jo masser af billeder, hvor Carla møder den ene borgmester eller efter den anden. Handelsfolk, museer og ministre og Paris borgmester, som selvfølgelig også er naturligt, og mange fine folk, men vi nøjes lige med de mere sjove af billederne. I tager det næste. Jeg sidder her i Torbæk-samlingen, selvfølgelig. Her sidder de og hygger sig på en af boulevardcaféerne. Det er Leif Hendil, journalisten, der skrev om det. Det er ham med cigaren til. Næste billede. Og de var selvfølgelig også en tur på Montparnasse.